Juhu, nu skal du til behandling inde hos mig. Det her, det er vejen op til døren, og så kan du ringe på. Hej, velkommen til. Du kan sætte din sko lige her, og det kan mor eller far også gøre. Jakken, den kan du hænge på en bøjle eller her på knæen. Nu er det tid til, at vi går ind i klinikken. Og først går vi herned, og så går vi lige ind i rummet her. Dig og din mor eller far kan sidde lige her på sofaen, og der står vand til jer, som I kan tage. Vi starter med lige at snakke lidt og høre, hvordan det er gået. Når vi er færdige med at snakke, så skal du op og ligge, og du kan bruge skamlen, hvis du har brug for det. Jeg synes altså også godt, det må være lidt hyggeligt, så vi ruller lige en lille smule ned fra gardinerne, så der bliver en lille smule mørkt, men ikke helt mørkt. Så skal du op og ligge på briksen, og når du ligger rigtig godt med hovedet, lige der hvor jeg sidder med mine arme nu, så går jeg lige ud og vasker hænder og kommer tilbage igen, og så kan vi gå i gang med behandlingen. Det er lidt som en slags massage, men så alligevel ikke helt. Jeg holder hænderne forskellige steder på kroppen, som regel helt stille, som du kan se på billederne her. Du bestemmer selv, om du vil have øjnene lukket eller åbne. Jeg glæder mig vildt meget til, du kommer og besøger mig i klinikken. Hej hej, vi ses snart. Hov, forresten, sig det ikke til mor og far, men man må godt være en lille smule fræk hos mig. Kun en smule.